Jeg hedder Jane Heitmann. Jeg cykler for Team Rynkeby. Det gør jeg af flere forskellige grunde. Den ene er selvfølgelig, at det er skægt og en god måde at få lidt motion på, når vi skal cykle fra Ringe til Paris den 19. juli. Men jeg cykler også, fordi Team Rynkeby støtter Børnecancerfonden. Når jeg ikke cykler for Team Rynkeby, så er jeg bestyrelsesformand på vores lokalradio her i Faaborg Midtfyn, og vores lokalradio den hedder Radio SFM. Vi har en masse forskellige tiltag, blandt andet for at støtte Børnecancerfonden. En af de ting, som vi laver på radioen i forbindelse med Team Rynkeby-turen, det er, at vi laver en aktion, hvor forskellige musikere, blandt andet Rosted og Kreuzfeldt, Lissi, men også Johnny Madsen, har malet et rigtig flot maleri, som alle musikerne hver især har doneret til en internet- og en radioaktion, som vi holder fra den 19. juli. Billedet her, som du kan se af Johnny Madsen, det er helt atypisk. Johnny han maler normalt i gule og orange farver, og så maler han nogle kæmpe store malerier. Det, der er unikt ved lige præcis det billede her, det er, at det måler 50 x 50, og så er det malet i nogle helt atypiske farver for Johnny Madsen. Har du lyst til at være med til en internetauktion, få et billede derhjemme malet af Lissi, et billede malet af musikerne fra Runrig med alle deres autografer på, eller kunne du tænke dig at have en vaskeægte Johnny Madsen hængende over sofaen, så klik ind på www.sfmtilparis.dk. Vi ses til internetauktion. God tur!